Velkommen til South Town Art Exhibition her i Næstved den 15. oktober 2011. Jeg udstiller også sammen med en masse andre rigtig dejlige mennesker, og så nyd turen. Hvor længe har du malet? Jeg har altid tegnet og sådan noget, da jeg var lille, men rigtig kom i gang med at male, det var først i april måned sidste år. Der havde jeg været igennem nogle svære ting rent personlighedsmæssigt, og så tænkte jeg, jeg må gøre et eller andet for at få det ud, og så begyndte jeg at male, og så har det bare udviklet sig, fordi jeg synes, det er sjovt, og det giver mig en ro indeni. Super, det er den bedste selvterapi, der findes. Ja, det er så dejligt. Man bliver helt rolig indeni. Hvad er inspirationen bag dine malerier? Det er meget forskelligt. Nogle gange så får jeg ligesom et billede ind i hovedet, som jeg tænker, det skal jeg male. Og så når jeg så går i gang, så kan det godt blive noget helt andet, end jeg havde tænkt mig. Andre gange så sætter jeg mig ned og bare laver nogle bevægelser med penslen, og så kommer der nogle farve på, og så lige pludselig så ligner det et eller andet. For eksempel en drage, eller en fugl, eller sådan. Jeg kan godt lide lidt naturpræget ting. Jeg kan godt lide at bruge sådan noget kunstnerspalet med, og sådan, så det ligesom kommer ud af maleriet. Det inspirerer mig meget, at det bliver anderledes, så at sige. Det kan jeg godt lide. Du laver rigtig flotte malerier. Mange tak. Hanan, du er formand for Næstved Kulturforening. Hvordan synes du, den her udstilling er forløbet? Ikke efter, jeg har forestillet mig. Er det godt eller skidt? Jeg vil sige, besøgst eller ikke noget røde hurra. Okay, men du er imponeret over kunstnerne? Og... Ja. Det med deltagelse af kunstner, der har ikke noget at klage over. Men jeg havde forestillet mig, at det kom mange flere også i udstilling. Hvad var hovedformålet med det her galleriudstilling? Hovedformålet var, at det skulle komme kunstner, som kommer fra den psykiatriverden.
det var tanken i begyndelsen. Det var faktisk mig, der stillede forslag fra vores forening, og bestyrelsen i min forening sagde ja. Så vi snakkede med de to andre organisationer, der har her sin omgang i huset, og de vil være med. Og så vi aftalte, at hver organisation har sin arbejdsområde. Men hvad var det, der gik galt med grundideen for det her galleri? Den udstilling, der gik galt i begyndelsen, var, fordi vores tanke var, at det skulle være alle kunstnere fra psykiatriverdenen. Da vi snakkede med både Sundholm, Fontenhaus i København, og Sundholm på Amager, og Vordingborg, Øringen, Centerterapien, og St. Hans. De kunne ikke overholde tidsfristerne for at tilmelde sig, og de kunne ikke afklare, om de kunne komme eller ej, fordi selvom de ville gerne komme, men det var også med nogle problemer var med personelle ressourcer. De der skæringer, der inden for det offentlige område, har ramt dem meget hårdt. Ja. Virkelig hårdt. Så det har nogle af dem har sagt, vi har ikke mandskab, vi har ikke hænder til at komme med. Fordi nogen skal have nogle ledsager. Ja, eller det er jo så tiden begyndte at skride fra hinanden, så vi blev enige om, så vi lavede den, der kan komme. Ja. Og det blev det sådan. Det er rart. Ja. Men fra ideen til virkelighed har nok forvandlet sig enormt meget. Ja, men det var altid dejligt at se noget kunst alligevel. Ja, ja. Utrolig, utrolig flot. Jeg har ønsket mig et bedre besøgstal. Ja. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er det, det er. Alle andre har jeg ikke noget at sige. Du kan spørge mig. Okay, tak skal du have. Det var så lidt.